Ja, så er vi så blevet inviteret til den der nytårsfest for de fattige røve. Vil du være jo, jeg giver ikke engang, jeg give at deltage. Jeg bryder mig ikke om, det kan få en fattig røv. Jamen, jeg tror, jeg synes, vi skal symbolisere med de fattige. Fordi når vi symboliserer med de fattige, så bliver de rigere og ikke rigere, og det synes jeg er godt nok. Ja, men altså, nu er jeg jo professor og alting, ikke? Fattig røv, jeg ved ikke rigtigt, om vi skal med i år overhovedet. Jamen, jeg synes nu, at hvis vi nu organiserer nogle ting, og så ligesom prøver at finde på noget sjovt, og så skal det nok blive rigtig hyggeligt og sjovt, så vi skal jo komme klokken 17:30, Halv seks. fordi det er vigtigt, at vi er der inden nytårstalen, og får velkomstdrink der. Hmm. Ja, så tror jeg, det bliver sjovt. Der er noget med sådan en indslag. Ja, det er rigtigt. Jeg er rigtig, rigtig god. Jeg er nok en af de sjoveste mennesker, der findes faktisk. Og jeg spiller dilettantteater. Så jeg kan godt finde på noget, der er rigtig, rigtig sjovt i hvert fald. Så 10 minutter til os alle sammen, alle os gæster. Det synes jeg er rigtig godt. Det er godt Så fundet du på. ikke overdrive den der adfærd, vel jo? Det skal du ikke, du slapper lige lidt af, vær lidt rolig jo. Ja, det kan du sagtens sige, det kan du sagtens sige. Men jeg tror, vi skal også lige finde ud af, fordi vi skal jo lave noget mad, og hvor mange af der kommer. Der kom 14. Det kan jeg huske, fordi Alex og mig, vi snakkede om det. Der kom 14. 14. 14. Hmm. Okay. Ja. Men så må vi jo bare se at komme i gang. Ikke? Jo, Ja. Men tror du ikke, det bliver sjovt? jo, Okay. måske bliver det sjovt. Okay. Jamen skal vi så ikke sige, at vi tager med alligevel? Jo, så vi skal være der klokken halv seks, Mm, og der kommer 14. ja. Og vi skal lave noget sjovt. Ja, om jeg, Ja. jeg, jeg får nogle idéer. Jo, det ved du. Jeg Ja. får altid idéer. Ja. Jeg skal nok lige op og sove lidt, så Ja. får jeg et par idéer. Ja. Jamen så gør vi det. Så det gør vi. Ja. Okay. Fint.